Hej, det er så mig. Jeg har fundet en død muldvarp her, som I kan se. Hvis jeg lige prøver at tage kæp, kan I måske se den? Se, der er den snæs. Er den ikke sød? Måske. Den kan ikke vende sig om. Det kan jeg gå for. Her er jeg så. Det her som en husegård. Det er her, jeg bor. Så prøver jeg at se, om jeg kan vende den her dejlige, bløde, lille muldvarp om, så jeg kan se den. Jo, det kunne I så ikke. Men så kom, vi går ned til mit hus. Wow. Det er så min høns. Og bak, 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 bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og herinde ligger 9, tror jeg. Nå. Kan I se ham herinde? Nå. Stil igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alle her er inde i havets grønne hus, og vi vil have en ballade.